Amalie, her i Pandoras æske, der ligger altså en masse spørgsmål fra Paradise After Dark-serien. Ja. Hvilke spørgsmål vil du helst undgå? Jeg tror ikke, der er nogen spørgsmål, jeg vil undgå. Jeg vil gerne bare være ærlig som mest muligt. Okay. Vi får se, hvad spørgsmål der er til dig lidt senere. Velkommen til Paradise After Dark. Mange gange velkommen tilbage til Paradise After Dark og en særudgave af seernes Pandoras. Ja, det er ikke nogen hemmelighed, Amalie. Det er væltet ind med spørgsmål på vores Facebook-profil derinde, så vi håber, du klarer det spørgsmål. Ja. Må jeg ikke lige først høre dig, Amalie? Jo. Hvordan har du det? Jeg har det altså. Jeg tror, at jeg ligger sådan her, når folk spørger mig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal svare, fordi der er jo ikke rigtig noget svar til det spørgsmål. Nej. Så. Hvordan har de sidste 2 uger været for dig? Altså op og ned vil jeg sige. Nogle gange så griner jeg og har det rigtig sjovt, og andre gange så er jeg nede i det dybeste hul. Så ja. Du har været på de fleste forsider de seneste 2 uger. Ja. Er du selv blevet overrasket over, opmærksomheden har været så massiv omkring det hele det her? Altså når jeg plejer sådan at gerne vil have opmærksomhed, så plejer jeg også sådan at kunne få det. Men det er første gang nogensinde, hvor jeg sådan har været sådan lidt, lad nu være. Lad mig lige lidt være her nu, fordi det går sgu ret tæt på mig, ikke? Ja. Så det er første gang nogensinde, at jeg har fået så meget opmærksomhed, uden rigtig selv at vil have det. Jamen, jeg sad nemlig og tænkte på, fordi første gang jeg mødte dig i Mexico, før I skulle i gang med at lave sæson 6, har du nogensinde forestillet dig på det tidspunkt, at du skulle sidde her i dag, og det var kommet så langt? Overhovedet ikke. Det havde jeg aldrig nogensinde forestillet mig. Jeg tror slet ikke, jeg kunne se så langt ind i min fremtid. Så, ja. Var det det, du drømte om tilbage dengang? Jeg drømte ikke at få en kæreste, der skulle slå mig. Det drømte jeg aldrig om. Nej. Så jeg kunne ikke rigtig forudse det her, så men det hører jo med. Så, ja. Amalie, skal vi åbne æsken? Det kan vi godt. Godt. Lad mig nappe den. Nå. Inden at vi begynder på at fiske nogle spørgsmål op, så skal vi altså lige sige, at vi også har spurgt Peter, om han ville medvirke, og han takkede pænt nej. Så. Skal vi komme i gang? Ja. Du starter. Gør det? Ja, du gør så. Okay. Det er 2 mod 1. 2 piger mod en dreng, ikke? Så må man lige... Nå. Sjovt nok er det her til Amalie. Nu vil jeg vide det. Har Peter slået dig, eller har han ikke? Og det er fra Laura. Okay. Det har han. Han har slået mig, og det har han gjort i næsten lige siden vi begyndte at komme sammen. Sådan 2 måneder henne i vores forhold. Men han har ikke banket mig gul og blå, som der står nogle steder. Han har ikke sådan tædet mig og sparket til mig, og det har ikke været på den måde. Det har været kvælertag og knytnæve og sådan. Men det har foregået over længere tid? Ja, det har det. Det har foregået over længere tid. Den episode med nede i kælderen på Studiestræde, det har ikke været den eneste. Okay. Så. Ja, hvad skete der egentlig dernede? Jamen, der skete jo det, at Peter, den dag, der havde han jo slået op med mig, på grund af, at jeg skulle lave et nyt program med min mor. Ja. Og han har så ikke kunne tage, at jeg har været sådan ligeglad med det, fordi at jeg har jo set det komme, og jeg blev rigtig lettet, da han slog op med mig, fordi det er noget som jeg ikke selv har kunne gøre. Og jeg tror godt, han kunne mærke på mig, at jeg var lidt ligeglad med det faktisk. Og så er han blevet sur over det, ikke? Så har han så slået mig og taget kvælertag på mig og en masse andre ting. Så hans frustrationer fik simpelthen fysisk form det skulle gå over mig. Ja, gå ud over mig. Så ja. Jeg hopper ned i æsken. Ja. Hvad giver Pandora mig? Pandora giver mig... Det her det er for Anne, der spørger, hvordan vil du bevise over for Danmark, at det er dig, der har ret, og ikke er Peter? Det er super svært at bevise over det for Danmark, fordi man kunne sige det samme. Hvordan skal jeg bevise det for eksempel i en retssag i retten? Hvordan skal jeg bevise det? Og det samme vil en dommer spørge mig om, ligesom hele Danmark spørger mig om. Så det kan jeg ikke svare på overhovedet. Jeg kan slet ikke bevise det på nogen måder. Så det kan jeg ikke. Der er selvfølgelig vidner, der var med i sidste uge om lørdagen, men de har jo ikke set Peter slå mig, så de kan ikke vide det, men de kan jo se ud fra, hvordan jeg reagerede med, at jeg ikke har haft ordentlige vejrtrækninger bagefter og så videre. Så der ikke var nogen mærker sådan efter det i studiet? Altså, jeg havde nogle rifter her på munden og heroppe, og det har politiet også taget billeder af, og yderligere et blåt mærke på benet og sådan noget, men altså, det er jo til folk, de bare tænker, nå, det kunne de så godt have fået for noget andet. Dem, der ikke tror på mig, så de er der jo selvfølgelig også, de mennesker, ikke? Ja.
Nå, vi har et spørgsmål mere, og det kommer fra Louise, og lurer mig, om det ikke også handler om Peter. Hej Amalie, hvis det virkelig passer, at Peter har gjort sådan ting mod dig, hvordan kan det så være, at du er så fattet og rolig i medierne, når du bliver interviewet? Du virker slet ikke påvirket i forhold til, hvad du siger, der er sket med dig. Jeg tror, at man er påvirket, når medierne spørger, fordi at det er sandt. Og som man kan se på Peter, så er han jo rigtig påvirket og rigtig nervøs, når folk snakker med ham. Og Hvorfor er du så rolig? Hvordan kan du være så rolig? Fordi at jeg har en overflade, det er, at jeg kan ikke lide at græde foran andre. Jeg kan ikke lide at vise mine følelser. Og jeg kan ikke lide, når ting går så dybt på mig, og vise det til andre. Fordi det er mit privatliv, og jo, jeg har lavet et program om mit privatliv, men det er ting, der simpelthen ligger, det er ar på min sjæl nu, som jeg vil have for altid. Og jeg har haft tid til at forberede mig, hvordan jeg skulle takle pressen i forhold til Peter for eksempel, som der er gået på med det samme. Og jeg har snakket med rigtig mange om det, og jeg har en psykolog i min familie, jeg også har snakket med. Og så det er måske derfor, jeg er lidt mere rolig, men indeni der ryster jeg mit hjerte. Det er simpelthen i 1000 stykker. Så. Okay. Er det også lidt, fordi du prøver at holde dig i gang, og ligesom ikke... du ved, rulle hele vejen ned ad bjerget, men fortsætter? Helt sikkert. Altså, selvom det her er sket, så skal der meget til at knække mig. Og selvfølgelig så har Peter, der knækket mig ved alt det vold, han har lavet mod mig, men det skal sgu ikke gå ud over min karriere, og det skal ikke, jeg vil ikke sidde og græde over noget, som han slet ikke har fortjent, at jeg spilder min tår på. Jeg har grædt i mange måneder, og jeg har været ulykkelig i mange måneder, og jeg ikke rigtig kunne gøre, hvad jeg har haft lyst til. Og der har været en masse ting, så jeg har været forberedt mig på det i rigtig lang tid. Så jeg kan selvfølgelig også godt se det fra folks side af, når de tænker, men hvordan kunne hun være videre så hurtigt? Hvordan kunne hun bare gå ud og lave alle de her ting så hurtigt? Men jeg har jo været forberedt på det, og jeg har jo været ked af det i lang tid. Og nu er jeg bare sådan, nu er jeg nået til det punkt, hvor at, jeg er selvfølgelig rigtig ked af det, men også nået til det punkt, hvor jeg skal videre med mit liv. Vi skal videre med spørgsmålene også. Ja. Så det gør vi. Det er Signe, der spørger. Hej Amalie. Hvordan reagerer, takler dig og Peter... det er et godt spørgsmål. Hvordan takler dig og Peters fælles venner det her? Og holder de med nogen? Har de ligesom valgt en side? Jeg vil sige, at efter der er sket det her med mig og Peter, der kan man se, hvem der er de rigtige venner og veninder. Og surprise, alle dem fra min sæson for Paradise, de er jo med Peter. Og det er jo klart, fordi Peter, han er jo... Peter. Og der har jeg det bare sådan lidt, det er fint nok. Det er fint nok, altså... Jeg vil slet ikke have noget med dem at gøre, overhovedet ikke. Jeg har også en gammel veninde, som der er gået over på Peters side, og det sårer mig utrolig meget, at nogen overhovedet kan finde på at være sådan. At nogen kan finde på at tvivle på mig som person. Hvorfor skulle jeg nogensinde gå ud med sådan et her stort... Hvorfor skulle jeg nogensinde gå ud og fortælle sådan nogle her ting, hvis de ikke passede? Skulle det være et mediestunt, fordi jeg vil have mere pres, som nogen siger? Men hvorfor skulle jeg dog gøre det? Jeg har da lige præcis, hvad jeg behøver for. Det er jo rigtigt. Hvorfor skulle jeg sige? Jeg elskede Peter, og jeg har også elsket ham, imens han har slået mig. Hvorfor fanden skulle jeg sige sådan noget om ham, hvis jeg elskede ham og stadig holdt af ham? Ja. Nu ved jeg jo, at der er Samantha og gode veninder. Hun var også fra samme sæson. Er hun også... Nej, der kan man så sige, at Samantha hun har skrevet til mig, at hun vil støtte mig og hjælpe mig igennem det her. Men hvor jeg bliver nødt til at holde afstand fra hende, fordi at hendes bedste ven, Samanthas kæreste er Peters bedste ven. Okay, så det er sådan meget... Så jeg kan ikke gøre noget, og jeg vil heller ikke betro mig med noget mere, men jeg ved, hun er der, og hun siger bare, jeg skal bare vide, hun er der, og det er også helt i orden, ikke? Amalie, hvad føler du, når folk de siger, at de ikke tror på dig, og de tror, du lyver om det her? Så bliver jeg rigtig, rigtig ked af det, og jeg får en, hvad kan man sige, jeg får lyst til at råbe og skrige, jeg får lyst til at... Jeg bliver simpelthen så sur og indebrændt, at det er helt forfærdeligt. Jeg får lyst til at ringe til pressen og så sige, prøv at nu får I min historie, den skal I skrive. Men det gør jeg ikke, selvom jeg har haft lyst til det adskillige gange, hvor jeg sidder med min telefon og bare har haft parat dem, så jeg tænkt, nej, fordi jeg ved, hvad sandheden er. Og det ved politiet også, så det er det, jeg behøver. Okay, skal vi tage et spørgsmål mere? Det er din tur, babe. Jeg stiller jo spørgsmål i stedet strøm. Du kan være, at jeg skulle tage noget baserende. Ja. Nej. Godt. Der er et her fra Cecilie. Hej Amalie. Hvorfor forsvarede du Peter og sagde, at han ikke havde slået dig, da Se og Hør første gang skrev det? På det tidspunkt, der var det slet ikke kommet ud endnu, at Peter slog mig.
Og jeg ville synes, det var det forkerte tidspunkt at springe ud med historien, da det kom ud. For det andet, så troede Peter mig også med, at hvis jeg ikke sagde det, så ville han gøre en masse ting. Jeg vil ikke lige komme ind på, hvad for nogle ting, men jeg følte mig tvunget op i et hjørne, og jeg var rigtig nervøs, og har aldrig rystet så meget nogensinde, når jeg har snakket med en journalist eller andre personer. Jeg plejer ikke at være nervøs eller noget. Men kan du ikke godt forstå, at der er nogen, der så tænker, når det nu kom frem, og du så ikke sagde, ja, det er rigtigt? Præcis. Det kan jeg 100% godt forstå. Og jeg har løjet for hele Danmark i Godmorgen Danmark, og det er et sucks, altså. Men igen, livet går videre. Jeg er ligeglad med, hvad folk tror. Jeg ved, nu har jeg sagt sandheden, og så er det det, der gælder for mig og min familie. Så ja. Og man lyver ikke i After Dark. Nej. Det er en fact. Næste spørgsmål. Det her det er fra Karoline. Hvorfor stoppede du ikke bare med at være sammen med Peter noget før? Ja, hvorfor gjorde jeg ikke det? Og det kan jeg fortælle. Det er fordi, at jeg elsker ham. Og kærlighed gør blind. Og jeg tror ikke, der har været nogen hemmelighed. Jeg tror ikke, der har været nogen tvivl for folk at se, at jeg har været meget forelsket i Peter. Så. Jeg synes sådan noget, må man sige. Det her det er fra Mathilde. Hej Amalie. Er virkelig ked af det, der er omkring dig lige nu. Føler med dig. Mener du selv, at din mor er gået for vidt med sine udtalelser? Jeg tror, at når man er mor, så tror jeg virkelig, at man gør alt for at hjælpe sit barn. Og det har min mor selvfølgelig gjort her. Og min mor, hun er ikke bare hvilken som helst mor. Hun er virkelig one of a kind. Altså, hun skiller sig rigtig meget ud. Man kan sige, det som hun har sagt til pressen, det er rigtigt. Der er ikke noget, som hun har sagt, som der ikke er forkert. Hvor langt hun er gået, det ved jeg ikke. Altså, jeg tror bare, hun har sagt det i frustration og alt det, hun har sagt, fordi hun har været så ked af det. Synes du, din mor har taklet det rigtigt? Jeg vil sige, at jeg er faktisk rigtig glad for, at hun har taklet det, som hun har gjort. Og hun har været rigtig god til at takle det, som hun har gjort. Og jeg er sådan helt, altså, der er mange, der skriver til mig på Facebook, også mødre, at de tror, de havde været endnu vildere end min mor. Så der kan man også bare sige, altså, ja, jeg synes min mor, hun har gjort det rigtig godt, og elsker hende rigtig højt. Okay. Nu stod der ikke flere spørgsmål fra kassen. Den stopper vi her. Men Amalie, hvad skal der så ske nu? Kan du fortælle os det? Hvad skal der ske med dit liv for nu af? Jamen, nu er jeg blevet booket til rigtig mange diskoteker. Jeg tror, vi er på 45 bookninger. Sådan. Så den lille sanglærke flyver videre? Ja, så nu går jeg videre med min musik igen, og jeg har allerede været på 6 jobs. Og det bliver bare godt at komme i gang igen, og så skal jeg i gang med et nyt tv-program. Så, Amalie, hvad vil du gerne være kendt for fra nu af? Din musik? Dit forhold til Peter? Eller din gode personlighed? Jeg tror ikke, jeg vil være kendt for mit forhold til Peter, selvom at det er der mange, der vil kende mig for, fordi det var det, jeg startede Paradise Hotel. Men jeg vil gerne være kendt for noget, jeg kan, og det er selvfølgelig at synge. Og jeg mener også, at det at kunne være på tv og være reality-stjerne, det synes jeg også er, altså der er mange, der ikke kan det. Så jeg synes også, det er fedt at kunne det. Så det ser jeg også som at kan et eller andet. Amalie, det var alt, hvad vi kunne nå for i aften. Tusind tak, fordi du gad komme. Jamen, det var